skal vi først samle de der. Og nu skal vi samle de her. Jeg prøver at pakke tingene ud og så vise, hvad der er for nogle farver. Her bruger jeg orange, og her bruger blå, og jeg bruger gul, og jeg bruger lyserød, og der er lyserød, og der er lilla. Og her skal vi bruge lyserød og hvid. Nu pakker vi de her to væk. Nu pakker vi lige de her to væk. Skal I kun lave med 2 farver? Ja. Okay. I behøver ikke at putte dem væk i kruset, for I skal bruge kruset senere. Jeg vil prøve alle. Det må du gerne. Hvordan skal vi bruge det? Det skal jeg nok fortælle. Nu skal I starte med at samle en form hver, ligesom Merle har gjort. Jeg må herunder. Lad os prøve at se, om du kan lave en form ligesom Merle. Du skal ikke klippe dem op først. Jeg har en orange. Ja. Så klipper jeg dem hurtigt op. Skal jeg hælde dem i koppen eller hvad? Papa, hvad skal man? Du gør det rigtigt. Prøv at se, om du kan få det til at ramme helt præcis, så den rammer lige i midten. Lad så bede Merle om at hjælpe dig. Jeg kan ikke. Du har da lige samlet en selv. Jeg har lige åbnet en. Nå, men, altså læg den på bordet, hvis du lige kan hjælpe din bror. Jeg skal hjælpe dig. Der er også grøn, hvis du har lyst til. Det vil jeg ikke. Okay. Og den kan man det sådan her. Hvad skal de? Der er 2 glas. Den er svær. Nu bruger min grønne. Den tror jeg er lidt nemmere. Ja, så giv mig den. Sæt den sammen i 2 dele her. Sæt den anden her ovenpå. Sådan, tak. Og sæt dig tilbage, så kaster jeg den hen. Sådan. Så har du også en form. Du skal stille formene på bordet med hullet opad. Så kan I åbne de farver, I skal bruge til at putte i. Jeg vil. Og hvad skal det så? Så skal du hælde dem ned i formen. I den her? Ja. Hvor meget? Bare lidt. Lidt ad gangen. Så skal du huske, der skal være plads til alle farverne. Lad formen stå på bordet, så den ikke vælter. Det er fint, du holder ved den. Skal der lidt ad gangen? Der skal komme. Ja, der skal være plads til alle de farver, du har lyst til, bolden skal have. Så skal du sørge for, at det bliver rystet lidt sammen, så farverne bliver blandet. Skal alle de? Nej, det skal det ikke. Prøv med en anden farve end hvid nu. Hvad skal man lige bruge koppen til? Det skal jeg fortælle senere. Kommer der noget ud af din, Vilas? Gør det det? Har du klippet et stort nok hul? Bare ikke det ser ud som om der kommer noget ud. Er der overhovedet noget nede i? Prøv at klippe et lidt større hul. Bare lidt. Lidt større. Mm. Og nu skal lidt mere hvid i. Og lidt mere sort. Okay.
skete der? Det gør ikke noget. Bare se om du kan hælde lidt mere i, så kan vi støvsuge bagefter. Ja, så skal du over på den. Far, hvor skal de her så hen? Det kan til højre, fordi den indkørsel kommer sådan rimelig. Hvad skal jeg så bruge? Fordi nu er færdig. Der ligger bare... Nej, næsten ikke helt. Der er lidt tørt. Der skal lidt mere lysrød i. Der skal lige være lidt luft tilbage i den, står der. Ja, nej. Det kan være, du skal komme og vise mig, hvor meget der er i. Det må godt være lidt mere. Bare meget lidt. Bare meget lidt. Bare lidt læk, så du skal tage noget fra poserne på det. Hvorfor det? Fordi det er bedre. Skal du sætte det i hånden? Nej, hellere drys fra posen. Har du fået klippet et lidt større hul, Vilas? Godt. Ja, det skal man ikke. Jamen, man skulle fordele det lidt. Ja. Man skal ikke putte fingrene ned i, skat, for så åbner den. Du skal være forsigtig med den, ikke også? Der må godt komme mere i. Nej, jeg vil ikke have mere i. Det skal der, ellers får du ikke en rund bold, skat. Så bliver det så en bold med en flad side, så tror jeg ikke, den hopper så godt. Nej, det var måske lige til den gode side. Lad mig lige prøve at se, om vi kan få det til at være der. Det tror jeg er rigtig fint. Er det fint? Så vent lidt. Prøv. Du må gerne sætte dig tilbage ved bordet, så kan jeg sige, når du kan komme og hente den. Men hvad er koppen til? Hvor skal det ikke? Der må godt komme en lille smule mere i. En lille smule? Ja, så det ryster sig ligesom på plads. Nu tror jeg, det er perfekt. Nej, lidt mere. Sådan. Så. Så har du den. Hvad skal jeg så? Jamen, så skal du tage vandkanden og fylde vand i det der bæger op til stregen. Der er en streg på bæret. Okay. Den skal du finde. Jeg er færdig. Må jeg se, hvor meget du har puttet i? Far, hvad skal jeg så med den her? Det er du ikke, skat. Du har næsten ikke noget i. Far, hvad skal jeg så? Men jeg vil godt have en mini-hoppebold. Det får du ikke, for den bliver ikke rund. Man skal fylde den helt op, før det virker. Far, hvad skal jeg? Du? Nej, det skal du selv. Nej, jeg skal ikke nu. Så få Merle til at hjælpe dig, skat. Så har du hældt vand i dit bæger. Hvor jeg har taget lyserød. Så skal du lige så stille tage den der form med hoppebolden og sætte den ned i vandet. Så skal vi tage tid 1 minut. Nej, den bliver stor. Ja, så lader den stå der. Hvad sker der så med det? Med sukker? Det er ikke sukker. Hvad er det så? Det er noget magisk hoppeboltepulver. Er det stor? Se hvad mor. Ja, lige ryste den lidt. Mor, er det også gul i? Mor, mine er allerede nede i vandet. Far, hvad skal jeg i? Den er klippet endnu. Der skal alle farver i. Vilas, den skal op til den der streg, som jeg har gjort. Den er op til den der streg, men når den kommer i sådan... Ja, du skal lige lade den være nede. Og du må godt tage den... Nu må du godt tage den op. Så skal den bare stå på bordet i 3 minutter, bolden der. Selve formen. Så den stå der, ja. Hvad sker der? Så skal du bare vente. Helt op til! Godt. I 3 minutter. Mhm. Man må ikke bruge min.
Hvad skal det her? Vand så? Far? Det skal hældes ud. Så tager jeg lige. Nu er Vilas klar. Nu Så skal du tage vandkanden, Vilas, og hælde vand op til stregen. Vi rejser den bare op igen. Det kan være, mor kan hjælpe dig. Så kan du hælde vand i imens, Vilas. Vilas op til stregen. Herop til stregen. Kom. Som jeg kørte. Herop til stregen. Ikke mere, Vilas. Så bliver den for grim. Så bliver den mærkelig. Du skal ikke putte mere i den. Det er op til stregen. Så skal du tage formen med hoppebolden i og sætte den ned i, så den står nede på bunden. Hvornår er det 3 minutter? Så skal vi vente 1 minut. Hvor mange minutter er der tilbage nu, far? Der er... hvad var det? Det var 3 minutter. Ja, så er 2 minutter tilbage, tror jeg. Papa, hvornår skal jeg putte den ud? Du skal vente i 40 sekunder mere. Den er stor, og den er lille. Stor, lille. Stor, lille. Stor, lille. Stor, lille. Hvornår er den færdig? Nej, Vilas, det skal man ikke. Hvad gør han? Han drysser pulver ned i. Hvad sker der så? Det ved jeg ikke. Det står der bare, man ikke skal. Så bliver den mærkelig. Så bliver vandet. Bare så. Så må du godt tage din op, Vilas. Så skal den stå på bordet ligesom Merles. Hvor mange minutter er der nu gået, far? Jeg må lige tænke. Og den var der til... Jeg tror faktisk, din har været der i 3 minutter. Ja. Du må godt åbne formen der. Og så skal du lade bolden ligge. Så skal du have bolden ud, men så skal den ligge på... bolden skal helt ud af formen. Og så skal den ligge lige og trække i 10 minutter. Så du må helst ikke trykke for hårdt på den. Kan du ikke? Prøv at se. Jo, det skal man kunne. Det kan jeg. Det kan jeg. Sidder den meget godt fast. Det kan være, Vilas kan. Nå, jeg vil prøve det. Jeg er bange for en overlægger den. Prøv at bare lade ham prøve. Er den ikke hård, bolden? Jo, den er. Den er klister. Sådan løs, så går jeg lægge den på bordet. Så skal den ligge der i... Jeg tror, den ikke har været 3. Nej, det har den ikke. Hvorfor skal den ligge på bordet? Nej, du må ikke sutte på det der. Fik du noget i munden? Så skal du tage det ud af munden. Det har jeg. Godt. For det er giftigt, det der i. Det må man ikke spise. Men prøv at se. Det ved jeg godt, men man skal stadig vente i 3 minutter. Det er det, der står. Og når det er 3 minutter. Ej, hvor godt se. Du filmer. Nej, Merle, du skal være der. Du er for tæt på, man kan kun se dit øje. Her er vores bord. Her er min hoppevand. I er for tæt på.
Du er We alt for tæt throw på. away. No. Chut, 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 Lad være, det duer ikke det der. Så Vilas, nu skal du hen og tage din ud af det der hylster. Flyt dig lidt, så vi kan se, hvad Vilas gør. Se, hvad min lillebror gør. Jeg kan ikke. Prøv at lade være med at hive i min arm hele tiden. Den er for hård. Kan du ikke det? Ja. Vilas, må jeg se din hoppebold? Din, den er perfekt rund. Tror jeg lige, vi skal... Vent lidt. Vent lidt. Skal din over og ligge over på bordet og lufttørre, så du skal tage bolden helt ud af formen og lægge den over på bordet. Så skal den ligge og tørre. Ja, den ser flot ud. Prøv at se min bold, Merle. Hvor er den flot, Vilas. Det må jeg sige. Den er regnbue. Min er kun lyserød og hvid. Det Må se din, Merle. Flyt dig lidt. Man kan overhovedet ikke se dig, når du er der. Og rykker jeg tilbage til bordet og se om... Det kan være, du kan prøve, om din den kan hoppe nu, Merle. Nej, du skal vente lidt, Vilas. Ja, det kunne den godt. Skal du prøve din, Vilas? Nej, Merle. Den skal ikke mere i vand. Den skal tørre jo. Nu skal du ikke hoppe med den. Nå. Må vi høre dommen? Var det nogle gode hoppebolde? Var det nogle gode hoppebolde? Ja. Var det sjovt at lave? Ja. Har du noget at sige, Vilas? Er den inde under sofaen nu? Så må vi jo lige finde den. Vil du lige sige farvel her først?